Okay. Ledelsesevnen i metaller er, eller ikke metaller, men bare i ledere generelt, det er, at man har sådan et atom her, som så har en elektron lige der. Og i stoffer, der er gode til at lede, der er den her elektron, den er meget nem at slå fra atom til atom. Så man kan, den her elektron, det kan man simpelthen slå hen i hos et andet atom, så det lige pludselig sidder herhen. Og det er egentlig bare det, der gør, at stoffer leder godt, det er, at man nemt kan rykke de her elektroner rundt. Ja. Yeah. Hvis man så ser, hvis vi siger, at det her det er et rør, det kan være et kobberrør eller et eller andet, et solidt kobberrør, så kan man se, at herinde, der er der alle de her prikker, det er så en masse atomer, så dem er der rigtig mange af. Og hver elektron, eller atom, har så den der løse elektron, som er nem at slå. Og det man gør, det er, at hvis man tilsætter en strøm her, så bliver der skubbet elektroner på i den her ende. Og alle de her elektroner, der så kommer til, de skubber til hinanden og til hinanden og til hinanden, ligesom de skubber hinanden videre. Og på den måde, så kan man få en elektronstrøm fra den ene ende til den anden her, og ud i den her ende, meget hurtigt. Og det her, det sker cirka med lysets hastighed, lige under. Hver elektron bevæger sig dog utrolig langsomt. Det er kun 1 millimeter i sekundet, de bevæger sig. Så hvis man skulle se på det enkelte elektron, så ville det tage meget lang tid for at nå fra den ene ende af ledningen til den anden, for eksempel. Men fordi når de bare skubber på hinanden, så sker energioverførslen med det samme, og man skal ikke vente på, at lyset bliver tændt og sådan noget, når man tænder for lyset. En elektrisk isolator er en materiale, som ikke har nogen frie elektroner, som kan overføre elektricitet. For en materiale af en elektrisk isolator skal det mindst have en resistitivitet på 10⁷ ohm per meter. Det vil man normalt kalde en ikke-strømførende. Et eksempel på en meget anvendt isolator er den plastkappe, der sidder rundt om ledninger. Nogle eksempler har også brugt luft som en isolator, men de mest ofte brugte er plastkappen, der sidder rundt om de ledninger, som vi kender fra dagligdagen. Da det er dem, der har været brugt i mange år, og det er dem, vi har fundet mest effektive indtil videre. Ja, de første superledere, man opdagede, var rene metaller. Superlederne for disse stoffer sætter ind ved temperaturer, der er mindre end 20 Kelvin eller 253 Celsius. Stort set alle de umagnetiske metaller kan blive superledere ved passende temperatur og tryk. Resistansen i en leder skyldes, at elektronerne ved sammenstød overfører energi til de positive ioner i materialet. Resistansen falder med aftagende temperatur mod en værdi forskellig fra 0, inden man når det absolutte nulpunkt. Denne restmodstand svarer til en blivende uorden i materialet, som skyldes de fremmede atomer og fejl i metalgitteret. Når metallet bliver superledende, danner elektronerne par, såkaldte Cooper-par, som holdes sammen af svingningerne i atomgitteret. Cooper-parerne overfører ikke energi til de positive ioner og kan derfor sive helt frit igennem materialet. Superleder frastøder ydermagneter. I superlederens overflade inducerer superstrømmen, som skaber et modsatrettet magnetfelt, der er lige så stort som feltet fra den ydermagnet. Således vil den samlede magnetfelt overalt inde i superlederen blive 0. Og så det vi kan se her, det er, at her er magnetfeltet normalt, at det går bare lige igennem magneten, eller supermagneten til sig, eller hvad det gør. Altså her, så hvis det var en superleder, så vil magnetfeltet se sådan her ud, hvor det går udenom, ikke går igennem magneten, men går udenom, og så fanger magneten, så magneten står stille.
også lige meget, hvordan den vender, altså hvis den vender skråt, eller ja, det er stort set lige meget, så okay. Okay, vores idé var at lave nogle magnetskinner. De skulle så være, alle sammen skulle skiftes ud. Det kunne godt blive lidt halvdyrt, men vi tænker, at det ville være det værd, hvis vi ikke har mere fossilt brændstof tilbage. Så ville vi lave et tog, der var superkølet nede i bunden. Hvordan det skulle forblive superkølet, det har vi ikke lige tænkt over. Men der skulle være en anden form for køling, og så ville du kunne køre på de her magnetbaner. Og det vil være billigere end fossil brændstof, når vi sådan er kommet i gang. Men og hvornår og hvor mange år det tager at tjene ind, det har vi ikke regnet ud.